Halløjsa folkens, og det her det er så episode 5. Vi sagde, vi ville løbe ned til byen, det har vi også gjort. Vi mistede desværre bilen. Sådan på meget mærkelig vis, den sprang bare i luften. Fuldkommen random. Men det gør ikke noget, for det er også meget bedre at fortsætte til fods. Så vi kører. Hvor skal vi starte med at gå ind anden, tænker jeg bare. Og hvem har vi med? Det kan vi lige så godt høre. Ja, vi har Markus igen. Ja, du er bare så på lasten. Vi går bare herover, ikke? Det ved jeg ikke. Det er bare... Der er den der 7-Eleven derinde. Eller en drøn. Fjernet lidt af alle de der buske. Ja, det er bare fordi... Det er fordi den er grøn. Den er miljøvenlig. Det er dejligt. Batten, de skader noget, mand. Ja, den her by har vi også været i før. Hey, Victor, en assistance? Nej, det skal nok klare den helt solo, altså. Baseball mod gammel mand. Bare så du ved det. Der kommer altså flere af det. Kom så, zombies. Come to eat me. Vi går altså lidt ind i et meget... Der er lidt mange, synes jeg. Ja, se en pistol, mand. Come to fight me, niggers. Nej, du mener ikke noget på, vel? Hvad? Hvor er du klam. Der er penge. Vi kan godt bytte pengene for... Nå, fint nok, altså. Det var den måde. Jeg har en gun med 3 stud i, så kom du bare to fight mig. Skal der nok løbe til alle zombies, når jeg holdt. Oh my god, det er typisk, så kommer der en sprinter. Er der ikke noget med, hvis man opgraderer sin skills, så kan man få flere XP? Nej, det mener jeg ikke. Nå. Det var bare fordi på et tidspunkt, der var et tema med sådan noget. Hvor de... Har du ikke taget den der kasse heroppe? Hvad for en kasse? Kit. Så jeg kan klikke på den. Nå, den lader du ikke engang mig åbne, altså. Du må da gerne åbne den, fordi du kan ikke åbne den. Må jeg se? Nå, den så jeg godt. Jeg troede bare, det var et eller andet, der var til. Hvad gør den? Den er vel bare til at fikse. Den er bare til at fikse gunsene med. Den er ikke noget. Jeg ved den ikke. der er 10 skud til, Vicky. Den der er one-shotter. Den one-shotter zombies. Det gjorde den i hvert fald, men jeg mener der er noget med nogle af våbner, der er blevet sat ned og lavet om på og sådan noget. Og så snipersne, de skader 0,5% eller Jeg ved, herovre der ligger der sådan en lille... Jeg ved også, der kommer masser af zombies lige om lidt. Nå ja, men dem tager du dig af. Ja, selvfølgelig, altså. Du sagde jo, du ikke havde fået så meget XP. Fuck, man. Ja, Victor, du skal ikke lige komme ud foreløbig. Nej, men jeg står også bare herinde og tager noget antibiotika og sådan noget. Ja, mens vi andre må lide for... For overlevelse. Du ved også godt, i en survival-verden, der er nogen, der arbejder, altså nogen, der samler mad og sådan noget, og så er dem, som ligesom er bossen, som bliver hjemme og passer på hytten. og det er så mig, som bliver hjemme. Men dem, som... Nej, så tror jeg, du er for mange til. Altså, skal vi lige gå derover og kigge en gang? Så har du lige den bagerste. Vil du ikke have pengene? Nej, bare tag dem. Vi har så mange penge. Ikke den der med 900. Der kommer en bagfra, så har du også lige den. Nej, den tog du ikke. Hvordan fuck skal du? Jamen, jeg vidste bare, der også kom en bagfra. Ja, Victor, den klarer vi altså ikke lige sådan. Jo, vi flækker dem. Markus, tag roligt. Jeg løber. Nå, jamen okay. Der mange kan jeg sgu altså ikke lige tage på en gang. Må du sgu undskylde. Nå, klam. Det havde jeg ikke lige set komme. Hvad fanden laver du, din håbløs lille slægtning? Din klamme svin. Nå. Jeg tog kun lidt XP, altså. Det var...
Så må du godt lige komme ind kørende i bilen, lige sætte den af, at vi lige kunne tage den og køre den videre, og så køre den i stralleren. Ja, så lige lavet upseren igen, ikke? Altså, du ved også godt, man lærer sine fejl. Ider med mange penge i den her by, mand. Bare fattigmandsland, og så er I bare volder en penge på sig. De er bare begge med, eller hvad? Har du været inde i hele hytten? Nej, prøv lige at gå derind. Nej. Nå, hvor skal vi løbe henad? Gætter på, at vi ikke skal løbe ned til den der. Skal vi løbe lige ud sådan her? Eller hvad? Der kommer zombie bagfra, men du må gerne tage den. Det kan vi også. Ja. Så kan vi gå op, hvis vi sådan fortsætter langt her. Ikke airporten, fordi der er... Nej, det er også først, hvis vi har en bil, så kan vi køre derned off-cam. Kan man egentlig se, hvor meget hvor meget giver en fuelpunkt egentlig? Fuldt, eller? Ja, det mener jeg. Altså bare du har den på, så er det noget. Jeg har lige smidt den der byggemand bobhat. Venter lige på mig. Ja. Hvad gjorde den der, hvad hedder det nu, kasse til? Reparerer den bare? Ja, hvis du nu har et våben, som er ved at gå i stykker, kan du reparere det fuldt ud. Nå, så er det ikke engang min. Du må da godt bære på lortet. Nej. Nå, vi skal op over det der Gandhi-bjerg. Jeg ved ikke, om vi så bare skal følge vejen. Ja, det var nok en god idé. Jeg ved ikke, hvad er hurtigt. Ja, så skal vi følge vejen, der kommer 2 byer nemlig forud, og så kan vi løbe op rundt om, og så i safe zone, og så... Hvorfor er I safe zone? Det ved jeg ikke. Så kan jeg vise folk, hvad safe zone er. Nå ja, det måske være en meget smart idé, altså. Ja, jeg kan ikke gøre, for jeg er så klog. Nej, overhovedet ikke. Har du bare stjålet min maske? Du ved ikke nogen på, der længe bygger man bob her, hvis du løber tilbage. Ja, det gider jeg lige. Du gonna fight me? Er der ikke noget foran overhovedet på vejen? Nada. Det mener du ikke seriøst, vel? Jo. Det er ikke shit. Bare lige være sådan en kæmpe hotel, bare lige... Med en masse af damer. Ja, de er jo nok zombie-infected, ja. Så er der masser af damer, vi kan slå på, ikke? Ja, men ja, det er ikke så... Jeg tror ikke lige, sådan en zombie-dame, det er nok ikke lige det, ikke det fedeste. Nå, der ligger... Jeg tror ikke lige, det er det, du skal sidde og duske, sådan en zombie-tøs. Nå, kommer du med mig, Vicky? Vi var herovre til den lille by herovre. Jeg ved ikke, hvad er hurtigst. Ja, det er nok altså i den her vej. Så må du lige vente, mand. Skal jeg da nok stå heroppe på stenen og lave show. Hov. Jamen, der sad et eller andet på min mus, så jeg ville lige prøve at fjerne det. Hey, det er også, når man ikke er i gruppe. Det er ligesom den der, man laver, hvis man spiller et eller andet spil, og så man lægger musen på det, hvor den slår. Det er også sådan en virkelig dum en, man står lige ved siden af hinanden, og så begynder man bare at lægge den, og så står den bare og kæmpeflæsker i. Det kan jeg bare huske, der var en YouTuber sagde, at hans ven havde gjort. Så jeg lige tisser, så hans mand bare stod og flækkede ham. Fedt nok. Ja. Nå, så sagde han, der kom nogen. Hey, der er noget dernede. Der står sådan Safe camp eller noget. Det står ikke. Det står der en militærbase nu og stop. Ja, Hvor mange våben har du? Jeg har kun et. Jeg har 2. Hvor mange skud? Har du noget, du kan give af? 7 og 19. Jeg har et. Stol. Det vil jeg gerne. Wow, en sniper altså. Det er nu ikke en sniper. Hvad er det så? Det er en gammeldags machine gun. Så er den da lovlig gammel. Der er byen også dernede, Vicky. Ja. Eller, hvad er det? Det ligner sådan noget... træer. Det ligner en eller anden ruin. Noget træfolk, der bor der, eller sådan noget pæs. Hvordan kan han ramme det? Ja, det ved jeg ikke, når vi skal gennemskue. Jamen, jeg skal bare smide den ud. Jeg finder bare en ny. Det er ikke det, der er problemet. Så skal du nok redde din røv. Ja, det bliver lige angrebet. Bare lige, jeg gad ikke at tage det så.
Bare lad de smarte gøre det, altså. Yes, man, så ligger der lige den samme gun. Du er da en belastende type. Det eneste, du kan, det er kræfterne og bare strave ind til dig selv. Hey, fra Vicky! Det var eddermame dårligt, Dårlig timing, Markus. Jamen, min timing. Ja, ja. Der ligger armor til den der med... Skrill din fed homo. Jeg har den i easy peasy. Go fucking away. Problemet er, at jeg slår med dig, når vi løber. Run away. Nej, det gør vi ikke. Du skal ikke tage min gun, din kæmpe homo. Hvad for en gun? Giv mig den for helvede. Ja, du får den nu. Slap dig af. Du må godt få det. Giv mig min gun, mand. I en survival-verden nu, mand. Er der skud til ægåen? Ja, der er masser af stud. Og du siger masser af skud. Er det så 5 eller sådan noget? Det er da fuldt hus. Nej, det er ikke et skid, mand. Giv mig min gun, din kæmpe hat. Ja, du skal nok få den, altså. Det er en pistol. Du kan glemme det, mand. Et skud, mand. Jamen, hvis det er den måde, du prøver at... Så siger jeg bare, når der kommer en, så skal jeg da nok kun klare den med en pistol. Du må gerne få gunnen, men jeg skal lige tage armoret ud. Ja. Det er ligesom at sige, du må godt få dåsen, men du må ikke få maden, der er i den. Altså. Du har taget armoren, du har? Det har du ikke engang. Det er godt, Victor. Dygtig dreng. Det burde jeg. Herover der har jeg også fundet en bil før, så vi kan finde en til. Hov, jeg sætter sgu lige en timer på. Det glemte jeg igen, det glemte jeg sidste gang. Falder du skal ikke lave en fucking skid andet end at bare sidde og sige hej. Og du kan ikke engang huske mig på det, helt ærligt. Ja, fuldkommen. Det er kraftedeme for ringe. Vi glemmer det jo hver gang i episode. Det bliver på ingen måde ens. Det er ikke, altså. Ej, men det ser det sgu lidt mere sådan nogle af dem, der... Er der et hus derovre, er der ikke? Jeg ved ikke, det ligner sådan noget træfolk. Skal vi over til træfolkene så? Ja. Hold kæft, det er gammelt lort der. Jeg har ligesom din mor. Det ved du ikke. Er der en militærøs derovre? Ja, den har ser ikke så ud som om, den har det særlig godt. Den er da fin klak. Altså, jeg kan ikke forstå, hvorfor man ikke kan køre dem. Det vil jeg gerne. Og der er bare lige kommet en bæk, som jeg bare lige lavet kanonkuglen. Så er den lige spredt sig nogle små nogen. Ja, så. Kan du ikke lige at få penge, Victor? Nej, jeg kigger aldrig. Jeg dræber så mange, så det gør, jeg går mest bare efter XP'en. Ja, vi andre må ikke få noget. Ja. Der er lige sådan en sprinter, ikke? Oh my fucking god, jeg hader, når jeg klikker kontrol et par gange. Så åbner den et program. Jamen, det er sådan noget handicapsprogram, tror jeg. Er der ikke sådan noget med, så kan jeg sige den bip bip? Ja. Penge er vigtigere end dig. Nej. Det er meget fedt, at jeg fik 2 zombies. Der kommer en zombie bagfra. Så skal du nok tage den altså. Det er bedstefar, Vicky. Skal jeg lige komme og sige kys til ham? Jeg vil gerne kysse. Det er alle åbne mund. Kys mig. Fuck er fedt, sådan en zombie, der var aldrig. Der er en riffelarmor herovre. Nå, jeg havde åbenbart allerede den back, så. Ja, og graver til dig, mand. Og vi andre lige nå. Ja, venter bare til du disconnecter, så smider jeg den bare for at du ikke skal kunne få den. Ja. Så skal vi hen til træfolkene. Jubi! Du fucking et træfolk, mand. What the fuck, er det spændende, der hænger der? Det ligner eddermame spændende, der bare... Det er stolpe, hvis du forstår sådan en lille en. For helvede, mig. Nej, det er kæder. Der er der zombies, kan man høre på det. Der kommer zombies, Vicky, bagfra. 4 styks. Ja, ja.
Dem kan du da godt lige tage, kan du ikke? De kommer bagfra, Vicky! Okay. Og det er lige der, jeg ikke har noget som helst i sprint. Okay, vi støder bare, det er ikke det. Seriøst, skal de gå efter mig? Du er da også bare lige gøre dem lidt mere utilfreds med at begynde at skyde deres venner. Hvad fanden skal jeg gøre, mand? De kommer jo kraft af min hele familie. Ja, hvad? Kommer jo kraft af min hele familie, mand. Nu var jeg lidt som nogle indavler zombier. De er gennemknæpper mig nu. Oh my god, mand. Så sidder de bare og æder hinanden og det hele. Det tror jeg bare, de spiser sådan. Nu tror jeg lige, jeg skal gemme noget af min sprint. Jeg forstår ikke, altså, hvorfor kan zombierne, det burde, hvis du sådan, der regner, så lugter de jo ikke af zombie, hvad? Ja, det er jo ligesom sådan. Nej, men nu inden deres tarme og alt muligt bullshit. Ja, det stinker så også. Jamen, så bliver de helt friske som kvinder, der dufter af sæbe og det hele, hva'? Nå ja, det kan du nok ikke tåle. Det er ligesom dig, der er det stykke nok med et blad for at tage lugten. Der står mere til. Nå. Yes, så er der en hjelm til pappa, mand. Hvad er det, der ligger der? Det er en dejpan. For helvede. Jeg har fundet et eller andet sniper PS. Ja, armor eller? What? Ja, metal. Jeg skal lige sige til hvad for en sniper, fordi jeg har 2 stykker sniper nu. Hvad ligger der herovre? Det er jo bare sådan noget knogjern. Hvor skal du løbe hen ad? Hvis du går ned til en farm der. Det kan jeg da godt, men når jeg lige løber helt ad vejen under, mand, så... Hvor skal vi ellers gå hen? Ved jeg ikke, vi er sådan lidt i Langbortistan. Ved jeg ikke, så løber vi derop og så. Må vi finde noget eller andet, fordi det var ikke lige så gennemtænkt det her. Har du sådan en bandage, eller ikke en bandage, men midt? Ja, jeg har lige smidt noget antibiotika. Så må jeg altså ikke brug for, eller det ved jeg ikke. Kan jeg lige få se. I hvert fald nede ved fingrene. Ja, det kan du godt bruge det. Ja, den er fint. Nu har jeg op til skuldrene. Så klarer den vist nok. Jeg ved ikke med dig, men jeg spiser bare igennem. Det gør jeg så ikke. Jeg sparer sig lidt for maden. Jeg har masser af mad, så... Ja, så jeg har også godt på Dodo Guinea. Ja, jeg tog alt det, du havde jo. Og så spiste jeg også noget. Så du må sige lige til, hvis du mangler noget. Ja, det var grøget af det. Jeg trøste spiser. Nej, du fik ikke dine penge. Nej. Det er sådan en Magnento, hvor jeg sparer bjergbestigning. Ret... Kvinde, jeg er hurtigt lidt på... Ja, hvad? Jeg er hurtigt lidt, hvis du forstår. For helvede. Dit lederlige lille ludersvin. Fuldkommen. Der er en mand op på... Ja. Ej! Hvordan fanden kan vi misse hele det der? Okay. Hvordan kan det lade sig gøre? Skal vi bare droppe det, eller? Ja, lad os bare komme videre så. Det ligner jo en ruin hele lortet. Yes, så slider vi. Ja da. Ja, man glider lidt. Det var meget fedt bare at tage den på maven og bare... Nå, jeg er disconnected lige. Nå, men det er også meget bedre bare mig. Men nu skal du lige regne med, at jeg spawner garanteret der, hvor vi var sidst. Oh my goodness. Nå, men det er ikke mit problem. Jeg finder et eller andet, og så owner jeg det shit der. Det ville være lidt fedt, hvis man lige havde sin privat server. Bare lige... Ja, men så ville der jo ikke være så mange inde. Det ville være ret kedeligt. Ja. Vi så rigtig godt, men... Hvad er det med at spawne det samme sted? Fail. Der er godt nok mange zombier.
Jeg tror snart min creme til min arm, men den går i stykker. Ja, hvad? Min fugtighedscreme. Nå, Ikke det der creme. for helvede. Hvorfor fuck skal det blandes ind? Og jeg kunne lige se den komme. Nå, jamen, jeg spørger også bare, hvorfor fuck det. Nå, gider du lige at sådan sige til inviten, eller? Nej. Må ikke være alene med det længere. Nej, Dropper mig bare fuldkommen. jeg dropper dig, hvis du får en zombie. For 5 XP. Ja. Jeg synes også godt, players kunne give nogle points. Det var ret fedt, som bare sådan, der er zombier. Altså, der er ikke sådan noget spil, hvor zombierne er specielt godt lavet, synes jeg. Altså. Jo, der er kun ét. Det var det, hvad hedder det nu? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det spillede ham der, den kendte YouTuber. Det var meget godt lavet. Det er jo så single player, så giver det også sig selv, jo. Er det ikke sådan noget, tænker du ikke på The Forest? Det er nej, ikke The Forest. Det er bare nice. Det er ikke beast mode. Nå, du er det. Hvad piver du herfra? Ikke noget. Victor, pas på, du ikke falder ned. Igennem reglerne. For helvede, Markus. Der kommer zombie! Den kan kill you! Hvorfor fanden ligger der antibiotika med den i her? Oh my god, en fed cowboynerhat der. Ja, det andre må nøjes med zombie XP. Det var bare den mega fed cowboynerhat. Jeg vil også have en cowboynerhat. Ja. Jeg nøjes med dine kvindehjelm, det ser bare næste ud på min. Yes. En sniper. Seriøst. Ja, noget jeg kan arbejde med. Plus du har en cowboyderhat så. Vi er en kvindelig cowboyderhat, skal jeg lige inden understrege. Jeg tager slut den anden pistol på, fordi den er altså lige en lille fordel, når lige snart der kommer en player, så tror jeg altså, den siger flæk. Jeg skal altså lige have noget drikkelse. Ja, typisk så har jeg ikke noget. Kan du lige sådan lige hoste en liter op? Det ved jeg ikke, jeg har dårlig mave. Jeg flækker lige der med. Hvorfor smed du AK'en? Ja, jeg gad ikke have den på. Nu havde jeg den anden gun, så... Hvad er der fuldt mærke, eller? Nej. Jeg er jo fuld mærke. Er der overhovedet noget isensprøjt om, så? Nej. Eller... Der er 40 skud. Nå, men så giv mig den lige igen. Den giver sgu ikke have 40 skud. Lol. Nå, jamen, jeg vidste det jo godt fra starten af. Vil du have noget andet her? Nej, jeg er nøjes med det, jeg har, altså. Ja. Jeg aner ikke, hvor fanden den kom fra, fordi jeg havde smidt den ene, så jeg tænkte bare, det må da også være den, tænker jeg. Yes, så er der pigbat til Barbara. Hvad fuck? Ja, vi har en bandage at arbejde med. Jeg har 2, så vi har lidt flere. Der kommer zombies. Ja, fordi du løber, din kæmpe hat. Herude i det vilde vesten, der Hvad er det? Ej, jeg hater dig, ikke? Gider hoppe op på det lort. Glem det, mand. Jeg vidste nok lige på det lort. Nu har jeg godt den ved mig. Den ved mig. Kom her. Nå, yes, den ved mig. Nå, den gider jeg ikke. Det er antibiotika. That's mind. Så er der en AK, Vicky. lader. Juice. Så er der den der AK med guns. Og så skal vi nok lige tage den. Hvor mange skud er der? Ja, 34 skud. Vil du have det? Ja, det vil jeg da gerne. Ja, nu kan jeg da godt bruge den selv, fordi jeg har kun fucked up lidt, men det er da lige meget. Jamen, så bare tag den. Vi skal sgu da have en med fuldt hus. Det er jo meget bedre, at vi begge to har noget. Jeg tror bare, jeg skal lade være med teamwork med dig. Det er jo umuligt. Kan jo se, jeg er meget bedre soloplay, jo. Du er
mig ellers sige, at jeg har skadet hele lortet på de lortedyr, mand. Nu skal jeg lige tage noget bandage, fordi nu var jeg nødt til at klare den solo. Igen. Nå. Jeg fandt sådan et board. Board? Ja. Et bord. Fandt du et bord? Nej, hvad fuck hedder det? Gør det. Det kan Den jeg ikke. der. Nej, de der, man bruger. I træ eller i metal? Det kan jeg ikke huske. Lad vi med at løbe, Markus. Jeg har ikke så meget sprint tilbage. Hvis du spærrer mig ind, så fucken. Glem det, man kan ikke dum. Var du dum? Bare en hest, mand. Hvor løber vi indad? Jamen, jeg fandt en af de der, du kender godt, der er sådan nogle blå blueprints. Nå, det der, man kan bygge forskellige ting med. Ja. Ja. Hvor fanden tager det på hende? Eller, nu har jeg taget det på. Jeg bare ikke huske, hvor fanden. Så skal lige finde nogle af de der samle-items. Før jeg kan se det, eller hvad? Ja, før du kan se, hvad du kan gå der i. Det var i hvert fald efter de gamle. Nå. Jamen, jeg ved ikke lige, hvor fuck der er vist derhen. Skal vi sådan lige en svømmetur, sådan lige over til den der anden by, vi kommer hen ved? Jeg tænker, at jeg kører den næsten tilbage i byen. Tilbage? Jamen, hvor fanden er du ellers hen? Hvis vi følger vejen, så kommer vi jo til en by. Ja, det er også bare det, jeg tænkte. Jeg tror, du tænkte, den der ruin. Nå, nej, der gider jeg kraften ikke hen igen. Det var da... Hvad mener du? For det var da et virkelig stuffende sted. Eller det var det ikke. Altså jo, hvis man kigger rundt. Godt med zombies. Ja. Zombiesene kunne godt have været sådan, at man bare skulle kunne smække den med et bat en gang, og så flække jernstillen bare i stykker. Ja, også med en kniv jo. Det ser man også på The Walking Dead. Der er det bare lige headshot. Filmen, det er Walking Dead. Ja. Ja, jeg skal bare lige pointere det, altså. Altså, jeg vil sige, der er ikke særlig meget, der er stadig er der heller ikke så meget overlevelse til det her. En lille smule. Noget fordi vi ikke har mødt så mange. Jo, vi bliver tit slut, synes jeg. Der går ikke særlig længe, før vi bliver pløget i stykker. Men vi kommer lige ind i en by. Bang død. Men man kan så også sige, at vi har jo indtaget slut 2, så vi er jo indtaget lidt det samme. Vi kunne Hjælper os, eller? Ja, vi er jo ikke særlig friendly. Nej, man bliver også gennemknæppet jo. Man kan jo også se, vi spørger, vi skyder jo lidt inden de spørger. Skyd først, spørg bagefter, ikke? Ja, men Så kan vi måske lige give ham en antibiotika, når han ligger helt færdig. der har været Daisy, der er noget med, der kan jo genopleve dig. Markus, lægger med at løb. Der kan man genopleve dig, så hvis du nu er død, så kan man give et hjertemassage og give dig blod og sådan noget. Men mindre man gennempløkker hans fjes, ikke også? Så ligger der bare en halvfordaget zombie, eller? Godt så. Det er bare noget gaffatape om den hoved, og så kører den. Skal vi lade være med at løbe, fordi jeg tænker, at der kunne godt være nogle snipers, når vi kommer løbende. Nå ja, men jeg tager dem herfra med AK'en, og så der er bare højt af luften og laver headshot på dem. Vil det ikke være en idé, hvis du tog din sniper frem, eller er det helt ude i luften? Ja, Markus, nu har den ikke noget sigte, og den er ren pixelægger, så... Den har et stud, så hvis jeg ser nogen, så vil jeg gerne lige tage den hurtigt frem. Ligesom lige... Skulle lige passe med den en gang one-shotter. Jeg ved ikke, hvor meget larmer den. Jeg har næsten lyst til at tjekke. Lad være med at løbe. Ja, måske skulle lige prøve den på en zombie. Altså, jeg vil da tage... Får noget XP ud af det. Jeg vil da tage zombien langvej, tror jeg. Jeg vil lige vise. Det var en SKS. Din? Ja. Hvad? Ikke løb. Du står på tværs. Fuldkommen på tværs. Der var jo godt måske være sådan... Hov. Hvad er det, der siger sådan? Ja, er du sikker på, at det er os, der går, eller? Jamen, det lyder som om, der er sådan en båd i vandet. Så er det nok en bil. En bil i vandet. Ej, på kørebane. Her på... Nej, for det lyder som om, noget bevæger sig i vandet, sagde jeg. Så havde jeg sagt, der var noget, der bevægede sig på vejen, jo. Ja, så ser vi det. Belastende unge. Nå, vi går herover, fordi der er biler. Så. Der er lidt dækning. Ja. Ellers så har jeg
dækning med os. Det er bare sådan de der træplanker der, de holder ikke så godt åbenbart. Ja, det er 5 skud eller sådan noget. Ja. Skulle vi også lige løbe den der vej? Prøv lige at tjekke, hvor mange zombies der er. Var det den gamle by, den der? Nej, vel? Det kan jeg sgu ikke huske. Det tror jeg er en ny, den der, for den er edderhard med stor. Klassehop. Nå, du faldt det. Nej, altså, har du en flare eller sådan noget? Altså, jeg beklager meget, men jeg kan ikke lige se, hvordan det kan blive så bugt, det her. Altså, hvordan vejen kan blive så flækket. Hvis der ja, det er de der kæmpe zombies, der bare er sprunget ned for... Nå, men alligevel, altså... Ikke løb, fordi kender zombiesene. Nå, men jeg spørger bare, hvordan folk de kan køre så dårligt. Hvor fanden blev den der af? Vi sniger os forbi. Er det bare de derhen, der skal skide på os? Måske ville det være en idé, hvis du havde droppet den på den anden side, Victor. Nå, på den her side, ja. Forud, der er mange zombies, der... Fuck, der står mange, mand. Se, det er lige mit, eller familier, der bare kommer og... gennemflækker en. Familie. Is a family. der kommer bare en zombie til løbende der. Kan vi ikke godt gå nu? Jo, kan vi godt. Du kan godt gå. Ja, du skal ikke gå over på den anden side, tykke. Jo, fordi der ligger fucking meget bandage. Men jeg tror ikke, du skal løbe med. Nej, det. Og så gør vi lige sådan her. Gå lige væk fra mig. Så skal jeg lige ramme en zombie. Fordi ellers er det lidt... Ja. De gider ikke dø, de der zombies derovre. Men det gør heller ikke noget, for det er også ret kedeligt at kigge på. Sådan der. Vi skal videre. Der ligger der meget bandage. Vi stikker hjem. Vi skal videre. Come on, boy. Come on, girls. Vi skal finde en ny bil. Fordi du ødelagde den anden, jeg havde. Nej, men det er okay, Markus. Det er okay. Det er helt fint. Det er helt fint, du bare ødelagde den. Ja, for gammel. Du kører ikke engang en bil. Nej, men du sad i den. Ja, min store fede vægt, ikke? Der bare ikke. Nå, ja, men det var den, ja. Hvad tror du skader mere? Baseball, eller dit bat, eller så det her, jeg har? Jeg ved ikke, kan I komme op på her? Ja, det kan de så. Det er bare typisk. Nå, har du nogle idéer, nogle forslag? En gun, eller så kan vi hoppe over her, og få dem afledt. Der kan de nå dig, men jeg står lige her og flækker dem. Jeg redder lige dit liv der. Den kan du redde vidt, når jeg er skrevet fra dig. Nå, jeg havde ellers kastet en flere håb på, at de ligesom ville løbe efter den. Nå, men det gjorde 2 af dem også. Kæft, hvor grimt. Jeg kan bare stå og hoppe over her, så kan de ikke finde mig, så visende. Lol. Bare lidt nede, fordi jeg er lidt lost. Godt, Victor. Er den gået i stykker, den der, eller kan du bare hoppe op på den? Nej, jeg kan bare gå op på den. Eller jeg kan hoppe, altså det er sådan en timing. Ja, jeg er ikke så god til de her timings, fordi så kommer de bare loller og flækker mig. Fucking lollerflækkeren. Get wrecked, bitch. Jeg elsker, man kan spille zombiesen. La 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 la. Solen, den skinner på mig. Min hat? Nej, det er det ikke engang. Det gider jeg ikke bruge. Lad det mig. Der ligger en shotgun. Nå, lad det mit lige. Where is the shotgun? Chopper gun? Den ligger deroppe, men der er en pistol her, hvis der er. Så tager vi lige.
Nå, skal vi til at finde os et sted, eller nej? Ja, det tror jeg. Altså, vi skal i hvert fald bare til at finde et, hvor vi vil slutte af. Jeg tænker måske ende den der brandstation. Ja, bare løb hen i kæmpe som det. Skal du ikke skyde, mand? Der kommer bare endnu flere. Vi kan fra siden. Skal nok... Ej, det var flest. Nå, så bruger du også lige den gode. Du rammer som en killing, you know it? Jeg gad heller ikke at sigte. Hvad er bedst, en axe eller sådan en her, jeg går rundt med? Og en choppergun med what? Mærkeligt, der ligger bandage i en brandstation, men det burde der også være. Ja, der burde ligge meget. Den fuck kan du loot hurtigere end mig? Hvad er det, der ligger der? Nå, det er ikke noget. Goodness. Ja, jeg hopper også lige derned. Sådan der. Jeg ligger ret dårligt. Jeg vil lige se, hvor mange skud er til den shotgun der. Der er kun 6 skud. Jeg tror mere, det er dig. Nej. Ja, sådan noget shotgun, det er ikke mig. Nå ja, det er måske ikke bare. Nå, men Det var... tak fordi I så med, og hej!